Og den lyder fedt, det her nede. Good morning, everybody. Ej. Jeg ser fjollet ud nu. Skal vi lige... Lidt. Forkert vej. Okay. Godmorgen alle. Jeg har godt nok sovet mega tungt. Jeg drømte, at mig og Røgter, jeg drømte, at mig og Røgter, vi dykkede mega meget og fandt et eller andet sjældent dyr, vi solgte for 2 millioner. Men vi fik ikke pengene, så det var lidt, hvorfor har vi overhovedet solgt det? My hair is getting long. Very long. Skal jeg lave et slick hair? Ej, det skal du ikke gøre nu. Jeg slører bare dit ansigt. Det her kamera, det er simpelthen mit main kamera. Det er det, jeg bruger til at filme alt med. Men jeg har bare aldrig nogensinde vlogget på det, så derfor tænkte jeg, det kunne være lidt sjovt i dag. Wow, morgenstemme for hårdt. Det er sygt ud, det der. Det lyser lige derpå. Amanda, hun lavede en auktion i går. På et maleri. Og personen, som skal købe det, kommer allerede og henter det i dag. Så er vi sgu over, og jeg går faktisk nogenlunde normalt lige nu. Men det er bare lige indtil... Det går faktisk rimelig normalt lige nu. Når vi skal have rullet det her for. Det er en daglig rutine, at man lukker lys ind. Hjælp det overhovedet. Good morning, everybody. Der er vist nogen, der har frodet lidt i morgen, ikke over. Hallo. Prøv at se det her kæmpe setup. Jeg kommer lige ind og viser det her. Prøv at se det her. Man kan ikke engang se, hvordan det ser ud fra siden af. Jeg ligner i gang med at filme sådan en dokumentar. Om mig. This is the lady who can't. Ej, det er den. Hvor kæft, du har nok haft en travl nat, hva'? Det var vist. Nå, fordi du har skidt så meget. Passer ikke. Det er mig, der har det her, okay? Tit så starter jeg... Jeg ved godt, at jeg tit starter mine vlogs ud. Ej, har jeg seriøst haft søvn i mit øje hele tiden? Hvorfor siger du ikke det? Jeg ved godt, at jeg plejer normalt at starte mine vlogs ud lige med at få en kop kaffe her om morgenen. Eller i hvert fald, når jeg starter om morgenen. Men jeg har faktisk ikke drukket kaffe i 2 uger. Og det er simpelthen, fordi jeg er gået meget mere over til te. Jeg ved godt, det lyder lidt sådan... What? Men det er faktisk te, jeg er faktisk brødrene. Det er bare sådan meget afslappende og chill. Men her de sidste 2 uger har jeg været alt for afslappet og chill. Så det kunne faktisk godt være i dag. Jeg er fandme træt. Derfor jeg mumler i vildt, jeg snakker i toger. Men i dag der er jeg simpelthen så træt, at jeg tænker at sådan en kaffe der. Den er god. Har det her vand lavet i 2 uger? Det har det. Hun nikkede. Vi har kogt meget vand til te, så derfor står den fast der åbenbart. Hvilken kop i dag? Så skal den her. Ej, dårligt lagt i. Hell yeah. Yeah. Og det er det her maleri, Amanda hun satte til salg i går. Det er godt nok flot. Det er godt nok flot. Der er voldsomt rodet herinde. Og det er der simpelthen fordi... At jeg har haft så ondt min fod, altså min hæl, fordi at jeg har slået den, og det er mega dumt. Der skete en ting, hvor jeg slog min fod mega hårdt ned i jorden, og så sagde det bare knæk. Det er ikke faktisk ikke engang sjovt. Og det er så 16 dage siden i dag, og det er lidt noget pis, fordi det faktisk har sat en stopper for mega mange ting. Og grunden til, at jeg har det, er fordi jeg enten har sat her med min ben op, eller her, når jeg enten har optaget eller spillet til gamingkanalen, og selvfølgelig også lige redigeret. Eller enten har sat her. Var det sjovt? Lad os prøve at smage kaffen, og se om den stadigvæk smager godt efter 2 uger. Okay, som den har stået her i 2 uger. Ja. Få se, hvad Amanda hun har købt. Ej, den er stor, den her. Det er en rosin, det her. Er der nogen af jer, der godt kan lide store rosiner? Så vil jeg fandme hellere have jumbo nødder da. Now gotta put some autograph on there. Sådan er. Så er det heller ikke så tydeligt. Imens jeg lige fjollede rundt før og lignede en idiot. Imens jeg lige fjollede rundt før og lavede video shit, så fik jeg lige en besked af min lillebror. Han er på sådan noget marked lige nu. Altså sådan hvor sådan loppemarked eller ja. Oh my god. Pokémon. Hvad har du købt det for? Hvad tror du? 5 kroner eller sådan noget. Nej, 50 kroner. 50 kroner. Ja. Men virker det? Ja, nej. Nej. Altså, det ryster lidt, men det gør de vel sådan. Ja, det gør de, men du behøver sikkert ryste mere, hvis jeg skal til at købe den. Det her, det er det bedste tidspunkt på morgenen. Big ass strawberry. Det er mega lille. Jeg får altid sådan et her. Shit. Nej, hvor lækkerlæk. And the vitamin pills. Amanda, hun har lavet det her til mig hver eneste morgen siden den 1. januar. Eller der var lige en uge, hvor hun var i København. Men ellers så er det... Very good. And very healthy. We're sitting here in the sofa.
Det her, det er en multivitaminpille. Hvorfor er det, den skal se så skræmmende ud? Og så har jeg sådan nogle her. Det er fiskeoliepiller. Dem her var jeg så bange for, da jeg var lille, fordi jeg synes, de så så nøjeren ud. Men de er simpelthen de nemmeste piller at sluge. Zip! Ej, hvor er jeg dum. Jeg kigger lige ned på kameraet. Jeg har ikke børstet tænder endnu, så jeg tænkte, jeg lige kunne få en kop te inden. Det er jo weekend, så man slapper ret i af. Det er sejt ud med det her røg, eller damp er det jo så egentlig i princippet. Jeg har fået sådan en lille bitte blå tandbørste her. Til at børste mine visdomstænder inde i munden. Det er også der, hvor de normalt sidder, men ja. Planen den er simpelthen, at jeg gerne vil i bad, men inden jeg går i bad, så kunne jeg godt lige tænke mig at få ryddet en lille bitte smule op herinde, fordi at jeg er lige et rodet hoved, men det er fordi, jeg 100% kommer til at svede helt vildt som et svin. Så jeg tror lige, at jeg laver en quick rydde op herinde, og så må jeg se, hvor godt jeg kan gøre det, fordi at jeg er sindssygt ondt i min fod stadigvæk. Eller helt er det egentlig i princippet, hvis man skal være mere præcis. Altså som jeg sagde før, så har jeg bare haft mit ben over, altså over hjertehøjde i 2 uger nu. Udover lige 2 dage, hvor jeg var i Holsted til sådan noget påskefrokost hjemme med mine forældre sammen med min bror og hans kæreste. Der fik vi fandme en god gang mad. Det er altid lækkert at komme hjem til Madders mad. Nej. Amanda, hun er ked af, at jeg ikke nævnte hende, men altså, selvfølgelig var hun der med. Ej, hvad? Men ja, jeg tænker i hvert fald lige at få ryddet op herinde, fordi det trænger godt nok til det. Så blev jeg nogenlunde færdig. Jeg tror ikke rigtig, at man kan se nogen forskel, fordi jeg hele tiden er sat her, men eller sidde her, sat. Men ja, der bliver lige cleaned lidt op. Det er faktisk rart at være herinde nu. Jeg mangler bare lige på den der støvsuger væk der. Skal vi have noget mad eller hvad? Nej, du har gjort det klar. På vent, er det bare rester, vi skal have? Eller bare, det er ret frødere end rester til gengæld. I går der bestilte vi mad. Hvad bestilte du? Pad thai. Lækker. Nam. Og hvad bestilte jeg? Grøn karry. Og det gør jeg altid. Hvis det er fra thai-restaurantet, bestiller jeg altid grøn karry. Nøj, hvad? Er der overhovedet nok? Ja, det er der. Nej, det gør du jo. For at det skal være løgn, så bestiller vi faktisk også det her, fordi vi vil frode det i dag. Og det er egentlig fried rice, og jeg tror faktisk ikke rigtigt, jeg har spist fried rice før. Eller det kan egentlig også godt være, at jeg har spist fried rice, dengang jeg var i Thailand med Mathieu, men du skal i hvert fald sige meget. Varmer du det? Mm. Nej, hvor er jeg heldig. Jeg vil også ikke engang gøre en ski. Sådan er det hver dag, jo. Velkommen til. Hold op med filmen. Hvad fanden gør du? Nå, jeg troede, du gik væk fra mig. Hvad så? Hej far. Hej. Velkommen til. Tak. Er det lige voldsomt nok at få sukket sådan en stor her i hovedet? Nej. Ja, det er mig, der sidder på det. Må jeg se, hvad du har fundet? Har du ikke set det engang? Jo, sgu da, men jeg skal sgu lige se. Nå, hva? Hvad så på dig selv, den far? Nej. Det fik jeg ikke. Jeg holdt forærer dig den. Åh, er det rigtigt? Ja. Tak. Men skal jeg lige finde ud af, hvad du har selv? Hvad sagde den? Det er fandme clean. Efter så mange år, hva? Så er det bare stadigvæk helt fresh. Det er mere, end du. Ja, det skal det nok gøre. Jeg tager lige den her ud. Ja, den læser i hvert fald den. Ja, det virker. Men jeg tror ikke, den kan gemme. Fordi batteriet er den, i den er 100% død. Fordi det er så gammelt jo. Nå sidder der en batteri ind i. Ja. Kan man skifte den? Jo. Nå, jeg vil gerne lige vise jer det her, og det er jo det kamera, som jeg faktisk filmer på lige nu. Og det er så det kamera, jeg har filmet hele bloggen med. Det er et Fujifilm X-T4. Man kan ikke se det så godt lige nu, Tosek. Og det er et mega nice kamera, synes jeg. Især fordi det faktisk overhovedet ikke koster lige så meget som alle mulige andre, men er bare, det er bare voldgod kval. Nu ringer min mor, og de er lige kørt. Hej, nu glemt, at der havde mand, der slæb på mad med i klasse. Det er noget, hun glemt sidste gang. Er det noget, hun mangler? Ja, hun havde ikke snakket om andet. Men ja, det er i hvert fald mit main-kamera, og så er lige en mikrofon på her ovenpå. Og det er jo kæmpestor, for overvej, kæmpestor monstrum her. Og jeg tænkte lige, det kunne være sjovt at prøve at ligesom veje den. Bare lige for at se, hvor meget der er. Og den her, den vejer 1472 gram. Og det her er simpelthen mit normale vlogging-kamera. Den her, den vejer overhovedet ikke særlig meget. Det er altså ikke nogen reklame eller noget som helst, det jeg har gang i lige nu. Jeg vil bare lige gerne vise jer det, fordi at YouTuber får rimelig tit et spørgsmål omkring, hvilke kameraudstyr man bruger. Men det her, det synes jeg i hvert fald er mega nice. Sådan der, så er der fandme en... Det ser lidt sjovt ud. Men altså, på lige overveje, det virker voldgodt. Nu optager jeg for eksempel med det her. Altså, og kvaliteten er sindssygt god. Men lad os se, hvad det vejer med mikrofonen på. Det kan vi lige så godt nu, når den er her.
Ja, okay. Den vejer så et kilo mindre. Og grunden til, at jeg bedre kan lide så et lille bitte kamera her, når man laver vlogs, det er altså også fordi, at jeg godt kan lide at fange momenterne, når man vlogger sådan. Og det kan man altså meget hurtigt at gøre med sådan et... Kan man lige hurtigt at fyre det op i ens ansigt. Men nu tager Amanda og mig ud og køber et kinderæg. Påskeæg, ja for helvede. Det er ikke det, det hedder. Det er påskeæg. Det bliver froderen. Sup. Jeg vil bare lige sige, at jeg glemte fuldstændig at filme noget som helst, så I skal ikke regne med, at der kommer nogle clips. Og jeg havde 100% heller ikke regnet med, at Amanda sad derom. Jeg ved ikke, hvad fanden der lige gik galt der, men jeg har åbenbart ikke filmet noget som helst. Der var heller ikke nogen kinderæg, så det var sådan lidt rip. Jeg tror, vi er lidt for sent ude på den. Nej, påskeæg, det er det, det hedder. Men vi har købt chips i stedet for, og batterier. Der er også chips her. Jeg har lige sat mig i computeren her. Det har jeg egentlig fordi, at jeg faktisk ikke har vist jer noget endnu, som jeg har fået af Amanda. Jeg fik en rejse af Amanda til fødselsdagsgave. Og så fik jeg også et kort, som ligger derhenne, hvor der stod en masse ting i. En masse søde ting til mig. Så stod der i kortet, at vi skulle ud og rejse. Hvilket er lidt svært nu, men når vi kan, så skal vi herhen. Men fordi det går mega lang tid, før vi kan rejse igen, tror jeg. Altså det er i hvert fald det, jeg har sat mig for i hovedet. Så har jeg simpelthen fået noget andet af hende i stedet for. Og... det er rigtig fedt. Man kan nemlig altid komme ud og rejse, men det er altså ikke altid, man lige kan få fat i sådan en her. Da-da! Det er det, det her, det er simpelthen en Roland TR-707, og hvis der er nogen, der faktisk har set det her før, så er det faktisk fordi, at jeg har tatoveret det på mit ben. Og for at være helt ærlig, så har jeg ikke rigtig sådan 100% styr på, hvordan... Så har jeg ikke 100% styr på, hvordan den virker. Oh! Der er bare lige lidt latency på, som det hedder. De er så fint. Men det er alle lydene, det her. Jeg tror ikke, den fungerer sådan 100%, eller jo, det tror jeg faktisk, men jeg tror, at laderen, eller ikke laderen, men den her voltting her, den ikke giver nok signal, så jeg tror, den er sådan lidt underlig. Men... ja, det er lidt underligt, det her. Kan jeg ikke bare lave en rytme på den her? Der må være et eller andet, jeg kan gøre forkert. Jeg ved bare ikke lige helt, hvordan det er. Ej, jeg vil gerne lave en rytme. Jeg vil gerne kunne lave en sjovere en pattern play. Track. Shit. Øj, jeg tror, jeg gjorde det. Yep. Så kører vi, okay, helt sikkert. For fedt, mand. Okay, så skal jeg vælge næste her. Så skal man vælge en anden en her. Der, instrument. Nej, det var ikke der. Men. Okay, sådan der, sygt nok. Så kan vi lige skrue lidt ned her for dem. Sindssygt. Så tager vi lige den her. Så prøver vi at vælge en ny her. Okay, måske lidt for mange koklokker. Jeg skal jo lige have noget andet, der lige kan fylde ud, jo. Det er det fandme 80'er. Hi-hats. Åh, det er fedt. Åh, hold kæft, mand. Prøv lige at overveje det her. Okay. Det er fandme for sindssygt, mand. Jeg elsker sådan noget her. Det er så sejt. Og så fik jeg det til at virke endda endnu federe. Skal vi lige have en opener? Og det fede er faktisk, at man kan egentlig skrue dem her ned, så hvis jeg gerne vil have. Prøv at det. Kom så alle! Kæft, jeg elsker det her, det er så fedt. Jeg kan ikke helt huske, jeg tror den her den kostede 3.200 eller et eller andet. Man kan også få en, der hedder 808, og en, der hedder 707 og 606 og sådan noget. Men
707'en er den billigste version, og jeg synes også, det er den fedeste. 909'en, den er også rigtig fed, men den koster bare lige 40.000, og den er altså fra 80'erne af, den her. Men på overvej, nu har jeg det bare på computeren. Det er for sindssygt jo. Det er fedt. Jeg elsker det. Så vi lige prøve at lave noget her hurtigt. Jeg ved i hvert fald, at der er en bas her, der lyder rigtig fed, og det er den der. Hell yeah! Jeg laver lige en hurtig rundgang her. Godt, det lyder mega mærkeligt, det her. Rigtig 80's. Okay, det er den mest simple ever her, men... Prøv at lave et eller andet her. Den der tror jeg skal lidt ned. Prøver bare. Det lyder fint nok. Vi prøver bare lige at køre lidt med det. Det lyder okay sådan. Jeg elsker delay, så det fyrer vi lige på her. Åh! Fint. Meget bedre. Kæft mand, jeg tør slet ikke tænke på, hvis August han gjorde det her lige nu, hvor hurtigt det ville tage for ham. Eller hvor hurtigt han ville gøre det her. Jeg fatter ikke så meget i forhold til ham. Der er nogle rimelig hissige lyde her. Okay, allerede der var der noget. Jeg klikkede bare sådan helt random. Det lyder fedt det her nede. Det lyder fedt. Jeg synes det lyder mega nice. Seriøst for grineren det her. Prøv bare lige at sætte nogle ekstra toner på her, bare fordi det giver sådan lidt mere mening. Prøv lige at bare lige lære den her, eller sådan noget, bare sådan... Kommer der en helt anden lyd op. Kæft, det er fandme for mærkeligt det her. Nå, sådan her lyder det uden trommerne. Det blev det til et eller andet. Det var meget sjovt. Nå, jeg smutter igen. Gemmer det lige. Hvidt. Sjovt. Ja, ses.